Karim Maktabi her er en mand med en heltemission. Han vil gennem fysisk træning få børn til at opnå den indre ro. I de næste minutter skal I se, hvordan han hjælper børn med at finde den indre helt. Selvom det ikke ser sådan ud, handler det her om at finde koncentration og indre ro. Du skal rykke lidt tilbage. Du er kommet for mig i cirklen. Ja. Så sidder man med sine 2 fødder. Det er den for enden af benene. Karim Maktabi har netop startet et nyt heltehold på Amager. Her skal børnene finde deres egen indre helt. Inde i alle mennesker, der er der noget fantastisk. Og når man når ind til det, så er man sgu en helt. Man skal bare have noget hjælp til at finde ind til den. Vi laver et løbegab en gang til, og nu skal I teste af vejrtræning og helt ned i maven. Karim Maktabi mener, at man skal kende sin krop for at blive helt i sit eget liv. Derfor har han udviklet et træningsprogram med inspiration fra blandt andet vestlig stunt og kinesisk tai chi, som skal lære børnene at opnå balance og ro. Og han bruger helteuniverset for at få børnene med. Hvis jeg for eksempel bruger sådan en figur som James Bond, så siger de til sig selv, ja, men det ved de jo allerede godt, hvordan det skal se ud. Så jeg vil jo ikke stå sådan her med overkroppen, eller sådan her med overkroppen. Jeg skal jo stå sådan her. En helt bliver nødt til at have en lige ryg. Karim Maktabi har en baggrund som danser, skuespiller og stuntmand, men nu helliger han sig heltetræning. Ida er lige startet på helteholdet, og både hun og hendes mor har store forventninger til kurset. Ida synes, det er super sejt at gå til heltetræning. Og fint. Men jeg håber, at hun får en større tillid til sig selv og en større tro på sig selv i hendes sådan, dagligdags konflikter med skolekammerater og pigerne i gården, fordi de er der hele tiden. Så suger man luft ind, så ens baller bliver lige så store som rummet bagtil. Mange børn, men især urolige børn, kan have glæde af den indre helt. 12-årige Martin har damp, også kaldet ADHD. Sæt højre ben ud til den ene side og drej i overkroppen. Og læn dig ud over hoften. Martin gik på heltekurset sidste år, og mødet med Karim ændrede grundlæggende hans selvopfattelse. Jeg synes ikke, jeg var ikke særlig sød eller klog, før jeg mødte ham. Ikke? Altså, han lærte mig også en hel masse ting. Og det er vi så rigtig, rigtig glad for. Martin og Søren er tvillinger. Begge har de ADHD og gik på Karims hold. Men det var helt klart Martin, der fik det største udbytte. Først og fremmest har han fået langt mere selvværd. Og jeg tror også, at det har givet ham en indre ro. Og de der øvelser, han laver, jeg kan se, at han bruger det hver eneste dag. Højre arm går frem, og venstre arm går skråt op tilbage, og fingrene strækker ud. Stræk igennem. Øvelserne i helteprogrammet får ikke bare blodet til at løbe hurtigere rundt. Det er gennemtænkte forløb, der skal gøre børnene bedre til at finde deres indre ro og koncentrere sig. Ved hjælp at gøre de her helt særlige ting igennem centralnervesystemet, de dybtliggende muskler, krydskoordineringer fra venstre og højre hjernehalvdel, så får vi altså nogle andre børn, som vi kun kunne drømme om. Og så bliver det meget nemmere at undervise. 1, 2, 3. Indre helt er afprøvet på adskillige folkeskoler i hovedstadsområdet med gode resultater. Lærerne oplevede, at der blev betydeligt mere ro i klasserne. Eleverne var efter meget mere koncentrerede, de var motiverede, de havde lyst, de var nysgerrige. Hvad skal vi rent faktisk gøre nu? Hvad kan vi finde på nu? Den indre helt er en del af et større koncept, der skal følge børnene i flere år. Der er lavet klassesæt til undervisningsbrug. Senere fokuseres blandt andet på ernæring, følelser og konfliktløsning. Min drøm er, at det vi laver herude, det præger resten af samfundet. At vi starter fra børnehaveniveau og hele vejen op, så det bliver en bevægelseskultur, så børn fysisk erfarer det at have det godt og få det bedre. Og efter mødet med Karim har Martin fået et overskud, der gør, at han kan takle hverdagen. Han fik mig til at føle, at jeg var noget mere specielt. Før jeg var det der var jeg bare normal. Nu, jeg føler mig bedre, nærmest. Altså, har det bedre med mig selv. Så skulle du være helt vågen. Det er vi skam også. Hvis man vil vide mere om den indre helt, så kan man kigge på hjemmesiden her, 4årstider.dk. Og vil du have flere regionale nyheder, så skal du lige slå et par timer ihjel først. De kommer kl. 22.20 og bliver i dag præsenteret af Bettina Bundgaard. Tak for nu, og god aften.